Har du tænkt på, hvornår vi mennesker smiler mest? Det er ikke nødvendigvis, når nogen er sjove, eller når du bliver kildet under tæerne. Det hjælper selvfølgelig, men svaret ligger et andet sted. Vi er lettest til smil, når vi er ubekymrede. I de øjeblikke, hvor vi løfter blikket, slipper tøjlerne og lader os rive med. Uden pas nu på'er og hvad nu visser. Uden alle de tanker, som alt for ofte står imellem os og nuet. Det er, når dine bekymringer træder i baggrunden, at du giver dit smil den frihed, det fortjener. Du griner mere, du synger mere, gør mere, du tør mere. Derfor er det først og fremmest det, som Købstædernes Forsikring har sat sig for at hjælpe dig med. At gøre dit liv mere ubekymret, så du kan leve et friere liv. Og fordi vi er ejet af kunderne, skal vi selv kun bekymre os om én ting. Kunderne. Vi siger ikke, at vi kan gøre dig bekymringsfri, hvis du bliver kunde hos os. Men at vi arbejder for at give dig frihed til at leve det liv, du vil. Vi er med dig, når du køber et gammelt sommerhus eller en lidt for hurtig bil. Vi er med dig, når du endelig får taget det motorcykelkørekort. Når stormen raser og vandet stiger. Når du slår i bordet og siger chefen imod. Eller hvis du kapper linen helt og starter egen virksomhed. Vi er med dig, uanset hvordan du vælger at leve dit liv. Du lever nemlig mest, når du bekymrer dig mindst. Vi er med dig.